livet som solo selvstændig, der har man mange kasketter på. Lige nu har jeg kliniktøjet på. Klinikken er lukket. Så skal der pakkes til weekendens kursus. Nu ifører mig næste kasket. Det er forhandler af Jaxwax voksprodukter. Jeg har faktisk fået en ny skjorte. Det er også derfor, jeg viser den så flot frem. Vender jeg drejer mig flere gange, så I rigtig kan se det. Den er også pæn. Så danser jeg lige lidt. Jamen, jeg er i strålende humør der. Så var det ikke længe, så tager jeg næste kasket på. Det er pakkedamen. Nu skal der pakkes. Og bilen er klar til Aarhus i morgen med Novita hudplejeprodukter. Jeg skal først lige sige hej til hunden. Han sidder jo bare og kigger på mig. Han vil bare gerne lige snakke lidt. Kan I have en fantastisk dag alle sammen. Vi ses.